Jamen det er pigerne, de har haft en fantastisk oplevelse her, og det er jo, at de går med hinanden, kollegaer og søskende, sin moster eller hvem det nu er, man har valgt at tage med, og så nyder man og hygger, og der er ingen stress på, der er ikke noget på tid, alle de er lige, og så synes vi jo, at det er et godt arrangement, og vejret, det har vi jo sørget for de sidste 3 år, og det er fantastisk. Vil I købe vand til? Nej, tak. Okay. Og vi sørger for, at der kommer noget regn inden, sådan at man får alle dufterne og sanserne ude i naturen. Det er jo en selvfølge. Altså det er Nationalpark Thy, de skal ud og gå i, så må vi gøre det bedst reklame, og det prøver vi på ved at bestille godt vejr. Og Nu ved jeg, at der sidste år var utrolig mange forberedelser. I år er I ikke helt dobbelt så mange, men der er en stak mere. Har der været ekstra forberedelser, når jeg er så mange flere? Ja, det er i hvert fald været ekstra det at skulle pakke til alle de her piger, men vi har rigtig god opbakning for mange her i byen og for idrætsforeningen, og jamen, der er turister, der vælger at holde fridage for at hjælpe os til dette arrangement, og det er jo jamen, det er faktisk så rørende. Jamen, jeg går jo hver eneste dag med mine hunde, og når der så endelig er sådan noget som det her, så bakker jeg jo op om. Det er helt klart. Og det er 3. gang, jeg er med til, og det er blevet vildere og vildere med. Ja, for hvad synes du om arrangementet herude? Fedt. Jeg synes, det er skide fedt, at man i den rådne banan kan stille sådan noget her. Så det er jeg helt vild med. Og du har ikke hundene med i dag, kan jeg se? Nej, fordi det er godt nok Lady Walk, og det er også 2 tæver jeg har, men jeg tror, at det vil være helt godt for hunden. De vil skille ud over, jeg tror. Især den bedte. Du må have en rigtig god tur, Susse. Jo, tak skal du have. Den 3. største by i Danmark, altså det er vi super glade for. Ja, det må næsten være uvirkeligt på en eller anden måde. Nu tænker vi jo så næste år. Vi har jo haft en kæmpe stigning fra første år til i år, og fra sidste år til i år og så videre. Hvad så næste år? Er det 5.000 til Lady Walk jakker? Ja, det er det vel. Er det ikke det? Vi tager til det på, Lone. Du skal vel have tillykke med det 3-års jubilæum jakker og 10-års jubilæum for Lady Walk i Danmark. Tusind tak. Tak skal du have. Vi her til denne dag og smaller. Vi har jo glædet os til sagen, og vi skal gå for hjertets sag. Det er, fordi det er et rigtig godt socialt arrangement, og det stiller op om nogle gode sager, så det er dejligt at komme ud og gå en tur. Er det også derfor, du er afsted? Ja, så fordi vi kan komme på fælles tur. Altså, det er hyggeligt at være her. Hvorfor kan man ikke bare gå en tur selv, altså, eller et par damer sammen, i stedet for at man absolut skal 4.000 kvinder afsted, for at det bliver sjovt? Jamen, det er bare skide fedt at være en del af et fællesskab. Det kommer man ikke udenom. Den oplevelse får man ikke alene. Det gør man. Jamen, vi har netop snart flere af vores kolleger, der siger, hvorfor ikke bare gå en tur? Jamen, så oplever vi jo ikke den stemning, der er her, og hygge og musik og det hele. I må have en rigtig god gåtur. Tak. Fordi vi var der sidste år, det synes vi, det var altid, så var sammen med så mange damer. Ja. Og det er også derfor, du er taget. Ja, det er. Kunne man ikke bare have taget en almindelig gåtur i Norge, i stedet for at tage helt ned til Ark og gå med de andre? Det gør vi hver mandag, der går vi alle cykler hele året rundt. Ja. Så det passer godt med, at det var en mandag, der lige var Lady Walk? Ja, det gør. Det passer lige i vores program. Ja. Og I siger, at I har været til Lady Walk de 2 andre år også? Ja, det er andet år nu. Det er andet år, I til Lady Walk? Det er andet år, ja. Er det, hvordan var det så sidste år? Det var fantastisk. Der var vejr, det var fuldstændig. Det var lidt mindre vind end i år. Men hvad er det, der gør det så fantastisk at gå herude i Akker? Jamen, det ved jeg ikke. Det er naturen. Ja. Ja, her er der naturen, og det er det. Ja. I må have en rigtig god gåtur. Ja, tak. Tak skal jeg. Så skal vi have opvarmningen nu, piger. Og det er fra Svankær Efterskole. Og vi har 3 friske piger her. Tag godt imod de 3 friske piger fra Svankær Efterskole. Jo, nogle mænd må godt komme med. Ulla, det var det der med næsten. Det er altså nemme steder.
skal være det. Det er jo så i hvert fald. De bliver Louise også og helt vildt. Men vi skal nok. Ja, hvor er det bare dejligt.